Velkommen til Pizzapaladset. Og nu skal vi lave nogle små mini-pizzaer, nogle små calzone, eller sådan nogle indbagte pizzaer. Vi kalder dem P-zone. Og nu vil Magnus vise, hvordan man laver sådan noget. Så først så skal vi jo bruge nogle af de her. Det hedder jo tortillas. Den her, den har vi købt i Rema. Vi skal have tortillas. Og så har vi lige en af dem. Og hvad skal man så, Magnus? Så vil jeg skære den her runde form ud med kniv og skål. Og hvor mange tænker du, vi kan få ud af sådan en tortilla? 3. Hvor mange mini? 3? Okay. Så skærer man sådan her rundt i kanten. Yep, og så skærer man rundt i kanten af den her skål. Ja. Nej, den må sidde først. Jeg tror ikke, den kommer helt med, så jeg gør lige sådan her. Godt. Og så har jeg sådan en rund lille en. Den ligger væk. Wow, den ligger lige med. Og så skal jeg sørge for, at skålen har så meget plads næste gang, jeg skal gøre det igen som muligt. Og det her skal vi så gøre 3 gange i træk. Ja. Og det plejer at passe sådan med, at man kan lave 3, som du sagde, ikke også? Yep. Så nogle gange, så kan det godt være, at den sidste, den lige bliver en lille smule mindre. Ja. Men det er ikke særlig tit. Det var 2 styks. Altså den sidste. Der er faktisk lige præcis plads til en for. Fantastisk. Super. 3 styks. Så fik jeg 3 stykker ud af det. Så lægger vi lige det her. Så tager jeg lige det her smider væk. Så tager jeg noget tomatsauce. Ja. Og det kommer også fra Rema, ikke? Rema jo. Og det er jo sådan noget, der hedder pizzasauce. Yep, pizzasauce. Og rør lige lidt rundt. Og jeg synes ikke, der skal klumper med, så jeg sørger for, at der lige ikke kommer klumper med. Man kunne jo også lige, det har vi så ikke gjort, man kunne lige blende det en gang, fordi så kunne alle klumperne komme ud Ja. med sådan en stavblender. Men det har vi altså ikke lige gjort her. Så nu prøver vi at gå udenom klumperne. Jeg tror det nok. Og det gør vi bare igen 3 gange. Jeg kan lige sige, at jeg imens så har jeg lige opvarmet ovnen her til 180 grader. Det var pizzasauce. Ja, og så skal jeg lige sige, at man skal sørge for, at der ikke kommer noget af tomatsaucen ud i kanterne. Okay. Fordi vi skal nemlig bruge de her udenom til noget andet. Ja, til noget andet. Okay, og det viser vi lige om ikke så længe, hvor vi skal bruge den, så hvorfor det er sådan. Så nu har vi jo 2 slags ost. Ja. Og den ene her, det er jo, jeg viser lige til kameraet her, det er jo revet mozzarella. Også fra Rema. Og så har vi den her gule ost, som er en cheddarost. Og hvad for en ost skal inde i pizzaen? Det er så den hvide, som er revet mozzarella. Og jeg synes, der skal lige lidt meget på, fordi jeg elsker det. Så jeg putter lige lidt meget på. Så det kan du godt anbefale. Det synes jeg er rigtig godt. Og så synes jeg også, det smager mere pizza med ekstra ost. Okay. Og så den sidste. Sådan. Sådan der. Og hvad skal vi så med, Thomas? Så tager vi en skål. Ja, jeg tager lige noget vand. Og så fylder vi vand i. Er det koldt eller varmt? Det her, det er varmt. Sådan mellemvarm vand. Sådan, ja, lunt. Og så putter vi rundt i siden her. Og det var jo derfor, vi skulle have tomatsauce der, ikke også? Ja. Og hvorfor gør du den egentlig våd der? Fordi så kan jeg lukke dem sammen. Og så laver jeg faktisk, når jeg skal lukke dem sammen, sådan her.
en lille huling i hånden og trykker ovenpå, ikke for hårdt. Sådan der. Sådan der. Jeg må gerne gå lidt ovenpå, men ikke særlig meget. Sådan. Og så... Jeg tror simpelthen, jeg glemte at putte vand herude. Okay. Jeg putter lige lidt vand. Og så trykker jeg sammen igen. Okay, så kan det være, at far lige skal hjælpe med at lave kanterne. Ja, så trykker vi dem sammen sådan her. Så det ser sådan her ud. Ja. Perfekt. Og så gør jeg egentlig det 3 gange igen. For den sidste. Og som I ser, så dypper jeg mine fingre i vand. Og så trykker jeg det ud rundt i kanten. Men ikke hele kanten. Nå, hvad skal vi så mere lave? Skal man slet ikke bruge den gulost så? Jo, fordi den putter vi nemlig ovenpå. Okay. Og hvor lang tid skal de bages for? De skal have cirka 7-10 minutter, 8-10 minutter ved 180 grader i ovnen. Men man skal lige holde øje med dem. Ja. De skal helst ikke få for meget. Men de skal få nok til, at osten indeni den bliver sådan helt smeltet og lækker. Ja, og den ovenpå. Og den ovenpå. Så putter jeg lige lidt mere ovenpå den her. Og så putter jeg så meget jeg synes ovenpå den. Og så er det, de skal bages. Så skal de. Og nu kommer jeg dem i... skal de have pladen ud her. Og hvor mange minutter var det, du sagde? Det var 8-10 minutter. Det skulle være. Så tager jeg den lige herover. Og det er altså en helt almindelig ovn. Det er bare sådan en helt almindelig en. Fuldstændig almindelig ovn, og den er ikke på varm luft. Niks. Og så skal den der gule ost være helt sådan smeltet ud over. Så er vi pizzaerne bare færdige. Så lægger vi dem lige op. Så kan se, at de er færdige pizzaer. Og de er godt bagt igennem, kan jeg se. Og så skal de nogenlunde sådan noget. Så vi har faktisk fået, hvad er det fået? 8 minutter har jeg givet dem. Så sådan kommer de til at være.